Er vi på? Yes. Fedt. Dejligt. Hej og velkommen til. Til jer, der plejer at se med, så bliver den her live en lille smule anderledes, end det vi plejer at gøre. Fordi vi laver faktisk ikke mad i dag. Men jeg snakker rigtig meget, som jeg plejer, om alle mulige forskellige ting, som man kan gøre, inspiration på Thermomixen. Så derfor kan det måske være okay at kigge med alligevel. Det er op til jer. Men fra på onsdag, altså næste onsdag, så kører vi selvfølgelig fuldstændig, som vi plejer, med at lave mad og inspirere og med nye opskrifter. Men det vi gør i dag, lige i dagen her inden påske, det er, at vi laver en gennemgang af Thermomixen. Og det gør vi, fordi at det er der faktisk en del, der har spurgt om. Om vi ikke lige kunne gennemgå hurtigt, hvad det er, at den her maskine kan. Og hvorfor det er, at vi er så glade for den. Så det vil jeg gøre i dag. I må rigtig gerne lige sende et like, eller et hjerte, eller et eller andet, hvis I kigger med. Det vil være så dejligt. Og hvis I har spørgsmål, så kommer I bare med dem, når de kommer. Så er onkel Mikkel her klar til at spørge videre. Og så får vi svaret på dem med det samme. Så fyr løs med spørgsmål. Og også med inspiration til, hvad vi skal lave onsdagen efter påske. På live, hvis der er nogen, der sidder med nogle ting, de gerne vil. Så til velkommen til. Og det vi gør, det er, at som sagt, jeg gennemgår hurtigt den her maskine. Et kvarters tid-ish. Så det vil jeg se, om jeg kan gøre det på at kunne snakke om den her i evigheder. Men det vil måske også være en lille smule trættende. Thermomixen ser sådan her ud. Man forstår selvfølgelig, at det her fine maskineri med det her display. Og derudover så har man den her skål eller kande, eller hvad man nu vil kalde den til. Det specielle ved den er, at den er lavet i rustfrit stål, og alt kan selvfølgelig komme i opvaskemaskinen. Så er der en kniv, og der sidder nede i bunden af den her. Den her kniv, den er skarp på den ene side og sløv på den anden side. Så det vil sige, at du bruger den til at hakke og blende og alle de her ting, som du nu vil bruge en kniv til, men du kan også køre den anden vej med den, og så bruger du den ligesom en rørske i en gryde. Så lige pludselig kan du lave risotto og risengrød og sammenkogte retter og alt muligt andet, hvor du så ikke blender de ting, du har i, de ingredienser, du har i. Derudover så er knivene her, der sidder fire forskellige knive, og de er i fire forskellige højder og fire forskellige vinkler. Og det er det af en helt speciel årsag, som der er lavet et eller andet langt, fint forskningsprojekt om. Men det er noget med, at normalt, når man har en blender, så er de alle sammen i de samme vinkler og retninger og længder. Men det gør så, at hvis du putter hvidløg ned i, så står det at hoppe op og ned. Ved at lave knivene her i forskellige vinkler, så har den sådan en helt unik måde at ælte og hakke og blinde på i forhold til andre køkkenmaskiner. Så det er kniven, der bruges til alt simpelthen. Den bruges også til at ælte, så kører det skiftevis den ene vej og to gange den anden vej. Man sætter kniven i her, og så har man en samlet kande. Nu skal jeg lige prøve at lade være at gøre det alt for svært for kameramanden her og ned med skålen. Så har man et låg, og det her låg, der er sådan en gummimembran på, og det er der, fordi det kommer vi til nu, at Thermomixen jo også kan varme. Så den putter vi på her. Bum. Og så er der et ekstra låg, hvis der er, at man skal blende noget, så det ikke bliver rigtig sjovt, og hele køkkenet er smurt ind i smoothie eller suppe, eller hvad man nu ellers blender. Og det her ekstra låg, det er også et målebær. Så der er 1 deciliter i, og op til kanten her er der faktisk en halv. Og i det, der også er en vægt i Thermomixen, jamen, så har du alle dine måleenheder ved hånden, fordi at alle opskrifter, der kommer med den, de er i deciliter og gram. Nogle spørgsmål indtil videre? Karen er med fra Spanien. Ej, velkommen til, Karen, fra Spanien. Det gad mig godt lige nu, ikke? Og Leila siger, hun har savnet vores live-udsendelser. Ej, tak, Leila. Ej, det er simpelthen så rart at høre, fordi når vi står her, og man ikke sådan har folk her, så er det rigtig rart at høre. Så tusind tak for det. Så kommer vi til selve maskineriet her. Thermomixen, der kan du indstille tid. Det gør man her på sekunder, og selvfølgelig i minutter intervaller. Så kan du indstille temperatur. 37 grader starter den på, og går op til 120. Og så kan du indstille hastigheden.
Og hvis du starter på det første trin med hastigheden, så starter den på sådan en trin rørske, hedder det, og viser også en rørske. Og det er det samme som at stå og røre en gryde. Det er 40 gange i minuttet, så det er det samme som at stå og røre en sammenkogt ret, eller en sovs, eller et eller andet, eller risengrøden, eller risottoen, eller et eller andet. Så det er de tre indstillinger, der ligesom er, når man bruger termomixen. Når du kombinerer det her med at varme og røre, så åbner det jo for alle de her muligheder med, at du kan lave alt fra marmelader til, nu står jeg lige og kigger på et billede af en Nutella, til hvad hedder det, til supper og sauce og kager og brød osv. osv. Og det bliver du hjulpet af hele vejen igennem, fordi der ud over termomixen, så får du også en opskriftsbog med. I den her opskriftsbog er der en masse inspiration til opskrifter. Og der er også bagerst, hvis der er nogen, der ikke har set det endnu, nu skal jeg lige finde det her. Der er sådan en guideline. Nu er den her lige dampning af frugt. Men hvis man skal dampe noget, eller hakke noget, eller røre noget, så er der sådan nogle guidelines til, hvordan at man kan starte ud med det her. Og så skal man selvfølgelig vælge, det finder man lynhurtigt ud af, kan man godt lide, at grøntsagerne er lidt mere al dente, eller hvordan der var ledet, så sætter man det jo bare op og ned, efter hvad man gerne, eller hvad man er til. Så den er meget fin. Og til jer, der har en termomix allerede, og ikke har fået kigget på denne her, så er den altså ret fin til at lige at få nogle idéer om, når hvis man skal male kaffebønner, eller lave råkost, eller et eller andet, jamen så kan man lige få lidt tips og tricks til, hvor lang tid det skal have, så det ikke bliver fuldstændig pulveriseret og mos det hele. Ja. Leila spørger om, vi starter med live-opskrifter igen. Ja, vi laver opskrifter igen på onsdag. Så laver vi nye opskrifter. Der er kommet nogle forskellige udgivelser her, og der kommer også en her i påsken, tror jeg, Kat har den klar. Der vil vi lave nogle af de ting, som kommer i påskedagene her og nu her. Vi har også lavet en ny med yoghurt, fordi at den kan jo også lave yoghurt-tarmermixen. Så alle de her ting, der ligger masser af opskrifter inde på Cookidoo, men vi laver fra på onsdag nogle flere. Nu laver vi noget mad. Så der var det. Okay, der var den her lidt anderledes. Men så er der lidt udstyr til termomixen, og det gode ved det er, at man får det hele med, når man køber den, så man skal ikke ud og investere andet. Der er blandt andet den her spatel. Den bruger vi til, når det er, at man skal blinde noget, og det sidder op langs siderne, jamen så putter man den her ned i, for at sørge for, at alt det ligesom ryger ned af siderne, og den kommer aldrig til at røre kniven, fordi der er den her kappe på. Der er også et lille V på her, og det gør, at den ikke ryger på gulvet, eller ryger særlig langt, hvis det er, fordi den stopper. Nu var det lige før, den røg på gulvet her, ikke? Fordi bordet ikke er så stort, det er klart. Og derudover så er der sådan en lille hak på, så man tænker, hvad søren er det til? Det er til den her dampkogeindsats. Og den bruger man til en masse forskellige ting. Vi kan lige prøve at sætte den ned i. Bum. Den passer selvfølgelig ned i skolen her. Og når man så skal have den op, og står lidt skævt for, så nu rykker jeg den lige. Så tager man den jo bare ind i det her lille hak og tager den op. Så slipper man for at brænde poterne på noget som helst. Så den har mange smarte funktioner, den her spatel lige ud over at kunne tømme rørskålen. Så har vi... Ja. Trine spørger, om man kan lægge opskrifter ind uden Cookidoo. Nej, altså du kan lægge opskrifter ind på Cookidoo, men du kan ikke lægge dem ind på maskinen udenom Cookidoo. Fordi det er det, der den ligesom connecter til. Maskinen her er jo på wifi, og kan kobles op på en opskriftsplatform, som rummer, jeg tror, der over 70.000 opskrifter lige nu, dog på rigtig mange sprog. Men vi er oppe på en 700, tror jeg, danske, og som jeg sagde lige før, Kat, hun sidder og altså, virkelig drøner de her opskrifter igennem. Så der kommer mange, mange, mange flere på dansk løbende. Men ellers så er den på wifi, og det smarte ved det er også, at den hele tiden opdaterer. Så den maskine, som jeg fik, naturligvis som en af de første herhjemme, den ser jo helt anderledes ud i dag, end den gjorde dengang jeg fik den. Og det gør den, fordi at der på termomixen er en masse funktioner. Så lige da den kom frem, den her TM6, der var faktisk, jeg tror der var 6 eller 7 funktioner. Og så er der så kommet efterfølgende. Der er en æggekogerfunktion og en sovsejævnerfunktion, hvor man kan simpelthen jævne. Ja, det er stort set lige meget, hvilke sovs man laver, så kan du jævne den her på. Du kan også lave alle dine ægte såser som banese og alt muligt andet. Der er en skraldefunktion, og det er fordi,
at man kan faktisk få sådan et knivdække, man putter ned over, som skræller kartofler, rubeder og alt muligt andet. Der er sous-vide-funktion og slow cooking osv. osv. Så hele tiden kommer der nye funktioner til din Thermomix, som gør, at den bare kan bruges til endnu mere. Men udover den her kapacitet, man har her i skålen, der kan være 2,2 liter i, så har du også, det selvfølgelig indgår i de 2,2 liter, du har din dampkogeindsats her, låg på, og så har vi også en dampindsats her. Og den går jo ligesom ovenpå. Og her på denne her, kan man simpelthen dampe alt fra fisk og grøntsager og kødboller og kylling og alt muligt andet. Man kan lægge i de lag, man gerne vil. Hvis man har mange grøntsager, kan man lægge dem ned, og der er fisk heroppe. Og hvis der man har lyst til, at saften heroppefra skal sådan drible ned igennem hele arrangementet, ned helt til sovsen i bunden, jamen så kan man bare lade den gøre det. Og ellers kan man lægge et stykke bagepapir heroppe, så der man, hvis man laver fisk, beholder sådan fiskesaften her. Låg på. Bom. Og så kan du på 20 minutter, en halv time, alt efter hvad der er, du laver, have en hel middagsret klar. Det vil sige sovsen hernede, ris, kartofler, korn, hvad end du laver her, dit kødboller, fisk, kylling, et eller andet her, nogle grøntsager, øverste bakke, og så låg på. Så på den måde kan du lynhurtigt lave et middagsmåltid, en aftensmad, eller frokost, hvis det er det. Og det er rigtig, rigtig godt og sundt. Det holder på vitaminer og mineraler og dampe de her ting, i stedet for at koge eller stege det ud. Så det er en sund og god måde at lave mad på. Og så kan det hele komme i opvaskemaskinen bagefter? Og alt kan komme i opvaskemaskinen bagefter. Der er ikke noget, som ikke må være deri. Trine spørger lige, ja? Hvad koster Cookidoo at opdatere? Ja, Cookidoo er sådan, at du får, hvis du logger ind for lige at se, hvad det er, så får du en måned gratis. Når du så, hvis du køber en Thermomix og logger den op på din konto, så får du 6 måneders gratis Cookidoo-adgang, for lige at finde ud af, om det er noget, du vil have, og noget, du bliver inspireret af. Når det er overstået, så koster det 48 euro per år at have abonnement på det her Cookidoo. Og det kan man sige, okay, det er alligevel også nogle penge. Det er det. Men hvis du skal ud og købe en kogebog eller et eller andet andet, så har du allerede brugt de penge. Plus her, så får du bare hele tiden nye opskrifter. Jeg tror, i slutningen af sidste år, der kom i hvert fald en dansk opskriftssamling minimum af 14 dage, og det fortsætter også i 22. Og så er der alle de andre opskrifter på engelsk eller tysk eller hvad man... Spansk! som man jo selvfølgelig også har adgang til. Så der er rigtig, rigtig god inspiration at hente derinde. Men det kræver selvfølgelig, at man bruger det, og derfor så får man den her gratis periode i starten for at teste af. Der er også madplan. Også. Der er madplan, og den er jeg personligt rigtig glad for, at jeg kan søndag aften lave en madplan med hvilke retter jeg gerne vil lave mandag, tirsdag, onsdag og torsdag. Og så kommer de ind på de specielle dage, og nu viser jeg lige, hvordan det ser ud. Så trykker jeg bare indkøbsliste. Og så får jeg en indkøbsliste over alt det, jeg skal have. Så kan jeg gå ind online og bestille det. Og så mandag morgen, så står råvarerne der, og Thermomixen ved, hvad der er, jeg skal lave i løbet af ugen. Så det er sådan en ret fin måde at komme ind i hele det her madplansunivers på. Derudover giver alle de her opskrifter også, hører jeg fra rigtig, rigtig mange, sådan mere alsidig kost, end man måske er vant til. Fordi at det er simpelthen så nemt at kaste sig ud i. Du indstiller jo tid, temperatur og hastighed, der er vægt i. Altså du skal bare putte det i, der står. Og så har du jo det perfekte resultat hver gang. Så derfor er der mange, der kaster sig ud i alle mulige forskellige ting, når det er, at de har fået sådan dyr inden for døren. Mona spørger, hvor mange personer kan man lave mad til på én gang? Ja, det er et rigtig godt spørgsmål. Det varierer bare fuldstændig af, hvad man laver. Man kan jo lave kager og brød og alt det der. Hvis vi lige skal tage brødet først, for det er der også mange, der spørger til. Jeg laver dej til 20 boller eller et rugbrød. Jeg kan jo ikke lave dej til 3 rugbrød nede i den her 2,2 liter kande. Men jeg kan lave til et, og så, hvis jeg skal lave flere, så må jeg lave det en gang igen.
Angående mad, altså hvis man laver, hvis du bruger hele det her arrangement, så har du faktisk 5,5 liter af muligheder for at lave mad. Og selvom at dampindsatsen hernede i skålen måske ikke ser ud så meget, så er det altså rigeligt til ris eller kerner eller et eller andet andet, som du laver til 6 personer. Og du kan også sagtens fylde op her. Har jeg 10 til middag, det er utrolig sjældent, men skulle det ske, så laver jeg måske i forretten, så laver jeg nogle salater, så laver jeg sovsen, alle sådan nogle ting, schusserne, drinksene inden, alle de her ting på termomixen, fordi så er der til masser. Men inden under hver opskrift står der, hvor mange portioner, som hver opskrift giver. Så det er om at sådan udforske lidt. Men 4-6, vil jeg sige, du sagtens kan lave mad til. På den. Aftensmad. Der er man her. Helle spørger, hun undrer sig over en e-mail, hun har modtaget om, at nye funktioner kun kommer, hvis man opdaterer til den nye pris. Vil det sige, hvis man ikke opdaterer, så kommer nye funktioner ikke. Men de funktioner er vel ekstra ting i forhold til friend eller hvad? Ja, det skal jeg lige, Helle, det skal jeg lige undersøge med den der mail. Det skal vi lige undersøge bagefter, hvordan det er. Jeg er ikke helt klar over, hvilke mail det er. Men den skal jeg nok lige undersøge og komme tilbage på her i tråden på Facebook, så alle kan få svar. Det er en mail fra Cookidoo. Ja, lige præcis. Ja. Vender tilbage. Det er rigtigt, at Cookidoo er gået fra 36 euro til 48 om året. Og det er det på grund af, at de har lavet den her 3.0 version, hvor du kan lægge dine egne opskrifter op. Og det er egentlig den største forskel, der er, men der er også nogle andre søgefunktioner og nogle andre muligheder i det, end der var i den gamle. Så godt. Lige for at vise, hvis det er, at der er nogen, nu står jeg og rocker lidt ved bordet her, det beklager jeg. Man kan gå ind og søge på de forskellige opskrifter her. Og hvis det nu er, den er altid så god at prøve, man har lyst til at lave, skal jeg lige trykke ordentligt på den, bearnaisesovsen, så trykker vi lige genstart her. Det her er bare et eksempel på en opskrift, der er jo et hav af dem. Så kan man gå ned her, og så kan man se, jamen okay, hvad er det, jeg skal gøre, hvilke steps er der i den, hvad skal jeg bruge af ingredienser, hvad skal jeg lige finde frem. Man kan se noget næringsberegning, ikke super attraktivt på en bearnais, men så kan man se tips og tricks. Og hvad man ellers skal bruge af køkkenredskaber. Så går man bare herop, trykker start tilberedning. Der står der noget, der skal noget estragon i. Det putter vi så i. Og så trykker man næste herover. Så står der, man skal sætte låg på. Og den her lille dut for oven, den er simpelthen gennemsikret. Altså den her maskine. Den bliver jo produceret, udviklet, designet i Tyskland. Og derfor så er der rigtig mange ting, der er super gennemtænkt i den. Der er for eksempel det her med, at hvis jeg starter her, nu vil den hakke det her estragon først, og jeg ikke har lagt låget ordentligt på, og jeg så bare siger, nu vil jeg gerne hakke det her, så prøver den at lukke, så åbner den igen, og så siger den, det kan jeg ikke, fordi der ikke er noget låg. Så hvad hedder det? Det gør, at mine to sømænd derhjemme på 11 og 9, 9 og 11 hedder det, hvis det skal rigtigt, de laver jo selv. Alt fra lasagne og cookies og marmelader og alt muligt, fordi at jeg er sådan rimelig sikker på, at den står godt fast i forhold til en gryde på komfuret. Og jeg ved, at der ikke er noget, der brænder på eller koger over for dem, fordi de følger opskriften, som der er herinde i. Så det kan også være en meget god ting. Så skal man sætte det der estragon til side, for det har vi jo hakket. Så skal man putte nogle skalotteløg i, og så aktiverer den jo selv vægten. Når der er, du bruger en opskrift, så putter vi skalotteløg i. Så trykker vi næste, så skal man sætte låget på igen, og så hakker den skalotteløget. Så alt det der med at stå og hakke løg og hyle over det og alt muligt andet, det er bare slut, når man har sådan en. Så skal der noget hvidvindsadgave i, og så går man videre og videre og videre, og så indstiller den selv tid, temperatur og hastighed. Så man bliver guidet igennem alle de opskrifter, som er herinde. Og jeg plejer altid at sige, prøv at lave 10 forskellige ting i starten. En råkost, en sovs, en middagsret, et brød. Altså prøv ligesom de der forskellige muligheder, der er. En shoes, ret vigtigt. Dem er der masser af gode af. Så prøv de muligheder. Og så kan man sådan ret hurtigt i begyndelsen at freestyle selv. Og manuelt bruge den, hvis der man har lyst til det. Jeg tømmer sidst, altså på den her tid af året og i vinter, så tømmer jeg grøntsagsskuffen.
putter det her ned i, lige hakker det her ned i. Vand på hjemmelavet bouillon, der også er lavet her i selvfølgelig. Og så skal det jo bare stå 20 minutter ved 100 grader og koge. Så blender jeg det her ned i, og så er der mad. Og så kan jeg jo dampe nogle grøntsager. Helt vildt med knoldselleri. Damper jeg rigtig, rigtig meget. Og får den bedste, fineste konsistens, når det er, man damper det, i stedet for at stege det eller koge det. Eller man kan dampe nogle kødboller, eller kylling, eller fisk, eller et eller andet andet til suppen. Så på den måde, så kommer man i gang. Når man først er kommet i gang, så kan man bruge den, ligesom man freestyle, ligesom man vil. Så er der to ting, jeg har vist. Der er denne her. Den kalder de en sommerfugl. Og den er lavet for at piske. Den sætter man ned i. Det kan jeg lige skal tage den op, så det er nemmere måske at se. Sådan, den sidder bare på kniven, og så låser den ligesom. Så pisker man æggehvider og flødeskum, og flødeskum til smør de første par gange, fordi den er så effektiv, som den er, den her maskine. Så det skal man lige være opmærksom på. Men maxhastighed 4, det står også på den. Det står alle steder, også i opskrifter, maxhastighed 4, fordi at den kører jo altså det, der svarer til 250 km i timen, den her kniv hernede. Så hvis man har den her på, når man kører hastighed 10, der sker ikke noget med skålen eller selve maskinen, men den her går i 1000 stykker, og ja, så kan man ikke rigtig servere det lækre, man nu end var ved. Og så en ekstra lille ting, den sidste ting, der er, det er denne her. Og det er sådan en sikkerhedskappe, der er, fordi, at nu sagde jeg, at den kunne varme op til 120 grader, men termomixen kan faktisk varme op til 160 grader. Det kan den bare kun, når man bruger en opskrift. Og igen, det er en sikkerhedsmæssig ting, så man ikke kunne fylde den op med 2 liter olie til 160 grader og så hælde lidt vand i, men så man simpelthen er sikkerhedsmæssige årsager, når man bruger de her 160 grader, at det så er kontrolleret. Man kan lave verdens bedste karamelsovs, man kan lave sin egen slikpinde, man kan lave nogle meksikanske kødretter, hvor kødet bliver ekstra hårdt svitset. Man kan lave, altså der er en masse forskellige opskrifter med 160 grader, hvor man så skal bruge denne her. Og det er jo selvfølgelig for at sikre, at der ikke sprøjter noget op, som kan forbrænde nogen imens. Er der nogle spørgsmål? Ja, der kommer en del her. Fedt. Rut, ja? Siger, at den selv har opdateret til en lavere pris, men det er også fordi, det først er senere, man skal opdatere, ikke? Jo, jeg mener, at det er slut april, at det er, at den nye... jeg mener, man har haft en testversion fra september, og den slutter så den... Er det 30. april, tror jeg? Jeg skal nok blive lige skarp på det der og svare ud på tråden med det her. Tony siger, jeg ved ikke, om I har vist en bernæssovs, men der er nogen, der bare ikke kan få det til at fungere. Nej. Så det kunne være lækkert med en demo, så man kunne fange sig selv i de eventuelle fejl, man laver. Yes, så, fedt. Tak. Det gør vi på onsdag efter påske. Jeg vil rigtig, rigtig gerne lave bernæssovsen. Der er faktisk også en anden, der har spurgt om noget med jævnerprogrammet. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad du hedder. Undskyld. Men det der er en pige, der har spurgt om, så måske vi skulle lave sådan en sovseinspiration efter påske. Tak. Så er en, der spørger, om det er muligt at lege en termomixer på uge. Nej, det kan man ikke. Men man kan til gengæld få en konsulent hjem. Og vi har jo simpelthen de sødeste, skønste, mest engagerede konsulenter, der findes. Og vi kommer rigtig gerne hjem og viser jer termomixen. Det tager cirka halvanden time. Kan invitere nogle venner, eller bekendte, eller kolleger, eller naboer. En mega hyggelig aften. Så får man lov til at lave nogle retter. Det eneste er, at I skal have nogle ingredienser klar. Det er sådan rimelig basis ingredienser. Og så kan I få lov til at prøve den af og få spørgsmål og masser af inspiration fra vores konsulenter. Så det vil vi rigtig gerne. Og de findes i hele landet? De findes i hele landet, ja. Overalt simpelthen. Også Peter sagde, at han vil også meget gerne se dig lave nogle saucer. Ja, dejligt. Det gør jeg gerne. Fedt. Er der andre spørgsmål? Nej? Okay. Jamen, skriv til os, eller ring til os, eller gå ind på hjemmesiden og book sådan en demo, hvis det er, at I kunne tænke jer at opleve den her termomix. Og så fra onsdag i næste uge, så laver vi mad igen. Og det bliver der så, har vi lidt taget beslutning om, sovse arrangementer.
Så det glæder jeg mig til. Så skriv til os, hvis der er spørgsmål. Og så ellers bare rigtig, rigtig god påske. Og før du skriver, ja. Vil I spørge, om du selv er kok? Nej, jeg er ikke kok. Men nok, hvor er det sødt, du spørger. jeg er bare husmor. Altså går sådan rimelig meget op i mad. Det har jeg lært hjemmefra. Og går op i råvarer, kvalitet og går op i en ting, som, og det er også derfor, jeg er så passioneret omkring den her maskine. Fordi jeg arbejdede i IT-branchen før. Jeg startede det her. Købt rigtig meget færdig selv. Men er efterhånden begyndt, at, eller det gjorde jeg for mange år siden, da jeg fik den her maskine første gang. Jeg laver alle ting selv nu, fordi det er så nemt. Så nej, jeg er bestemt ikke kok, men jeg elsker bare at lave mad, og jeg elsker at spise mad. Godt gået, siger vi. Tak. Tak. Men det er jo det der, og det er jo det, som bare lige for sådan at slå en krølle på den der, eller afslutte, det er også lige meget. Men for eksempel en af de første ting, jeg gjorde, det var det der med, at det er sådan en... Hvad hedder det, en bechamelsovs, hvor jeg kiggede på det nede i supermarkedet, fordi jeg købte altid de der runde prikker til 20 kroner, eller hvad de nu koster i dag. Og der er jo 5 linjer med alle mulige mærkelige forskellige ting. Og det er jo egentlig bare mel, smør og mælk. Og så var det var faktisk sådan en øjenåbner for mig. Først så lavede jeg risengrød på den, så tænkte jeg, det er det der med at røre og varme, det er jo genialt. Så begyndte jeg at lave alle de der ting selv. Så var det bare mel, smør, mælk, 90 grader, 7 minutter, bum, så var den klar. Altså alle de der ting, marmelader, alt simpelthen, som jeg bare ikke havde lavet selv før, men som jeg er i den grad gået i gang med. Og det er bare ret fedt. Det er fedt ikke at bare tage tingene ned fra hylderne, men faktisk at producere det selv. Så. Og vide, hvad der er i. Og vide, hvad der er i, lige præcis. Jeg kan godt lide, at der ikke er, vi får rigelig af konservering på alle mulige andre måder, hver gang vi køber en ny bluse eller trækker vejret. Så jeg synes, det er meget fint, hvis man bare kan sortere lidt af det fra. Ja. Nå. Så vil jeg bare sige tusind tak, fordi til jer, der kiggede med. Som sagt, så er vi her, og jeg vil sindssygt gerne komme ud og vise den her Thermomix. Så sig endelig til, hvis I har nogen, der gerne vil se den, eller I selv gerne vil se den. Jeg håber, I får en rigtig, rigtig god påske. En rolig en af slagsen. Det satte jeg i hvert fald på. Så, Brian spørger bare lige til slut. Ja. Rengøringstip. Ja. Nogle gode tip, uden at bruge skørt meget vand ud over thermobrush. Og hvor meget må gå i opvasken? Det. Yes, altså alt må gå i opvasken. Og mine ja, på nær den her. Vi har faktisk haft en, der puttede den i opvaskemaskinen, så jeg skal passe på, hvad jeg siger. Når jeg laver en marmelade, eller en suppe, eller ældre, eller et eller andet, så putter jeg den faktisk ikke i opvaskemaskinen. Men når jeg laver noget, hvis jeg hakker noget kød, eller laver en fiskefrikadelle, fars, eller et eller andet, så skiller jeg den jo altid ad. Her, jeg drejer bunden af, tager kniven ud og putter alle tingene i opvaskemaskinen hver for sig. Det man også kan gøre, der er jo et rengøringsprogram på termomixen. Og det er rigtig godt, hvis man har lavet dej og sådan noget, fordi det fjerner alt. Men det som jeg gør, det er, når jeg laver nogle af de andre ting, så fylder jeg bare op til lige over kniven hernede med noget lunken vand. Der skal ikke mere til. Lidt opvaskemiddel i. Ikke for meget, fordi så er man bare skumpet i... I pizzaskumret i hele køkkenet. Putter den der på. Også vigtigt med den her. Og så sætter jeg den egentlig bare til hastighed. Ikke nogen grader. Men jeg sætter den egentlig bare til hastighed 6. Og så står den 5 sekunder og rører rundt der. Nu skal jeg lige slukke for der. Nu tænder den bare lige på 1. Så står den et par sekunder. 6 sekunder og rører rundt i det. Og så mens den kører, det kan man jo gøre. Så trykker du bare på omvendt rotation. Så trykker jeg på den. Det er, når kniven kører den anden vej. Ja, bare lige vise. Så ja, den er dernede. Så kører den skiftevis den ene og den anden vej. Og det kan man bare gøre et par sekunder, sådan lige svinger den ene vej og den anden vej. Og så skyller man den, og så er skoen endelig ren. Så bare en lille fif. Nina skriver, hun er helt ny termomixer fra Højer. Hun Nå? Glæder så til at følge. Velkommen til. Fedt og fedt, du vil følge. Det er simpelthen så dejligt. Tak. Og Brian? Ja. Så kernen må man gerne smide i opvaskeren, ja. Bare for at være 100% sikker. Yes. Man kan også lægge den helt. Ja, man kan også putte den pænt ned i, ja, i stedet for at smide den. Men det er hvilket temperament dagsformen dikterer. Nej, alt simpelthen.
kan komme i opvaskemaskinen. Så det er bare, ja, afsted med det. Og det er jo også det fede ved at lave sådan en gang boller i karre, eller fisk med sovs og ris og alt muligt andet i den, at det er bare lige over et fad, og så alt i opvaskemaskinen, og så er man klar. Så har man ikke hele det der oprydningsarbejde med gryder, potter og pander bagefter. Hvordan skiftes fra rører til blinde? Ja, det gør man hernede. Med den der lille, altså kniven, der er dernede, den starter som standard altid på den skarpe. Hvis man trykker her, så drejer den den anden vej, og så rører den. Så bruger den den sløve side af kniven. Ja, og så det første trin, det rører, og det næste, det er blinde ind. Jo, altså det første trin, det er det der 40 gange minuttet. Og så kører den derfra op til sin 10, trin 10 med halve intervaller. Og når den slutter på 10, så er det de der 250 km i timen. Så er det smadre. Altså alt, hvad man putter i. Brian var lidt nervøs på grund af stikken i bunden. Og nej, det er sådan set fint, bare vi tørrer, før vi sætter den i. Ja, det vigtigste, der er to ting, man skal huske med sin Thermomix. Et er hastighed 4 med denne her, eller så ringer I. En anden ting er, at hvis man lige tager den op af opvaskemaskinen, og den er lidt våd her i bunden, så tør lige de her ben. Der sidder sådan en beskyttelseskarpe hernede, som virker ganske glimrende. Men det er bare for at sikre, at der ikke kommer noget ned i maskinen. Så det er sådan set de to vigtigste huskeregler, der er, når man har fået sådan en dyr hjem her. Mm. Så er en, der hedder PC, så vil jeg helst ikke udtale efternavnet, for det er... Nej. Jeg er ikke sikker på, hvordan jeg er. Men den tager du lige bagefter på Facebook og skriver svar ja. Til. Ja. Ja, jeg skal nok... vi sætter os lige ned og svarer på alle, så alle kan se svarene på spørgsmålet. Okay? Så tusind tak, fordi I kiggede med. Og som sagt, igen, jeg håber, I får en rigtig god påske og får slappet lidt af og lavet jer, der har en Thermomix, en masse god mad på denne her. Og jer, der ikke har, måske bestiller en demo og får en konsulent ud, så I kan se, hvad det er, at denne her kan gøre ens hverdag. Så tak, fordi I kiggede med, og vi ses om en uge. Okay? Hej.